Q-studieretningen er rigtig god, fordi vi har en masse forskellige fag, som åbner en masse døre til de videregående uddannelser. Og samtidig så har vi et rigtig godt socialt liv, både i klassen og på skolen. I vores klasse der har vi simpelthen det bedste fællesskab, man kan have. Det er alle folk, de interesserer sig for hinanden og synes hinanden er cool, og alle er bare sådan på samme linje med hinanden. Og det er simpelthen den bedste atmosfære, vi har i vores klasse. Det hele er bare fedt. Udover det her, så har vi samfundsfag på A, og det er meget praktisk, hvis man gerne vil være en politiker, hvis det er det, man interesserer sig for, men det hjælper også hovedsageligt til at kunne forstå samfundet bedre. Selvfølgelig, vi har også retorik på C, og det er meget at diskutere og kunne formulere sig ordentligt og korrekt. Så har vi engelsk på A, og det hjælper også lidt til globalisering, og hvis man er god til engelsk, eller hvis man bare godt kan lide det. Og så har vi matematik på B. Yes, så kom og gå her på gymnasiet på Q. Q er totalt fed, så vælg den. Q er the shit. Ja, ja. Q er totalt fedt, så kom og prøv det.